Hvad så sammen, velkommen til den her video. I dag er det en vlog, jeg skal holde af en dag, og så skal vi noget lidt specielt. Vi skal nemlig lave 10.000 kalorier challenge, mig og mine der tre venner. Så er det en, der hedder Svane, han laver kun 5, fordi han skal passe på sin form. Men Victor, mig og Vinter, vi laver 10.000 kalorier challenge. Så, men lige nu skal jeg ned og spise noget morgenmad, og se noget form lidt, inden jeg skal op til kamp. Så nu kommer vinter og henter mig, og så skal vi bare afsted til kamp. Så er vi oppe og kører afleveret pant, og vi har det ikke, så vi skal ud på hånden. Så vinter her meget gange. Ja, det er på den første pind. Det er på den første! Jeg har her for cirka 2.500 kalorier her, og jeg har spist 700 i forvejen. Og vinter, hvor meget har du fået? Også 2,5 cirka. Dag, du sagde, at jeg er kommet, og Svane kommer om 5 minutter. Ja, Svane kommer lige om lidt. Og så skal vi egentlig bare videre i den her 10.000 kalorie challenge. Jeg er lige nu rundt de 3.000. Vinter, han er godt i gang med sin sodavand, og han har drukket 3. Spist en halv pakke Karmajunker. Så det er faktisk en 35.000 kalorie challenge. Sebastian er kommet. Yes. Sindssygt start. Og her har vi så en gaming. Jeg fik faktisk middag ikke efter de score. Kan I se her? Det er Pokemon Go for life. Nu skal vi skræmme Søren. Han har ingen idé. Nå, mit tøjne faldt lige. Jeg har selvfølgelig også en Carlsberg. Fuld kvalitet, ikke helt ny kvalitet. Her har vi en Pepsi Max. Det er fuld kvalitet. Den er helt ny. Det kommer direkte fra fucking Pepsi Max. Så status er, at Svane han sidder svært for champ. Prøv se! Han dommer, han er lort. Væk med dig, man! Oh fuck. Væk med ham. Væk med ham. Jeg mangler en... Drik den her, 2 liters. Og det her veganer slik. Og så den her positiv. Og så er jeg på 3.150. Og jeg skal kun op på 5.000. Jeg har spist alt mit. Altså det er drik 8 colaer. Lidt saltstinger og et par fucking ulækre kammerjunker. Så er jeg på 5.700. Victor, hurtig update for dig. Nu har jeg drukket 1,5 liter cola mere. Ja. En lille shot chips og 4 snøfler. Så er jeg på 5.704. Nej, 43. Søren, du så tryharder. Jeg er på 6.000, når jeg har spist de der bør nødder og har drukket nødder? Cola eller sådan en kammerjunker. Og så er jeg på cola. Så er du på 6.000 præcis. Okay, så ja, det er updaten for lige nu. Status er... Vi er på vej på McDonald's, ja. Vi skal have flere kalorier. Filmer igen, når vi har fundet ud af, hvad vi skal. 175 kroner. Okay, Victor, hvad noget? Vi har lige været på Mac'en. Vi har købt fucking meget, boys. Yes, sir! Okay, hvad har du købt, Victor? Jeg købte en Big Tasty Bacon og en chicken salsa. Okay, Søren? Ja, jeg har købt en stor Big Tasty menu og så 9 nuggets og en luksusmilkshake. Og hvad har du købt? Jeg har købt en Teambox Mixed. Mellemmenu. Der er grund til det. Det er godt arbejde, Svane. Ja, vinter. Oh my god, så kan vi se, hvor det er. Jeg har købt en stor cheeseburger menu. En hvad? En stor cheeseburger menu, what the fuck er det? En stor cheeseburger menu. Jeg tror ikke lige, I kunne høre det, fordi drengen mumler ret meget. Tak for kort. Stor cheeseburger menu. Hvad skal jeg? Hvor mange er det? Okay, skal vi sige, hvor mange vi er på? Okay, hernede har jeg mixed teambox. Stor menu. Nej, mellemmenu hedder det. Så har jeg veganerslik. Yes. Så har vi cola her. Og så har vi også coke, cola her. Så hvor meget her. Er det på alt, når man har spist alt? 4.500. Okay. Og så venter, hvad har du? Meget ved I, hvad det er i? Jeg har min miljø. Jeg gætter også bare. Men det er, jeg ved, hvad min kammerjunker. Nej, men... Sjøltstinger. Cola. Hallo, ja. Hvad har du? Jeg har en, hvad har du? Luksusshake med karamel. 9 nuggets, en stor Big Tasty, pommes frites og 2 sure søde sovs. Ja, hvad har du mere? Så er det der slik. Og så har jeg det der slik og colaer derinde. Og hvor meget er du på efter? Ja, 7.500.
Jeg har lige købt en Big Tasty Bacon og en chicken salsa. Det er måske en liter. Ja, og så er jeg oppe på omkring de 7.500. Og jeg har det faktisk virkelig godt lige nu. Hvem er dig, Søren? Er du ved at være midt eller ondt i maven eller noget? Det er faktisk ikke slemt nu, men jeg tror, der går ikke andet et par timer, så sidder vi alle sammen ud og skider. Ja. Vi skal alle sammen ned i Rema nu. Ja, vi skal gå nu, fordi de lukker om sådan en halv time. 20 minutter. Og det tager alligevel et par minutter at løbe dernede. Så nu tager vi Rema. Rema? Og vi med det kører os. Ja, ja. Og så skal vi have de sidste kalorier. Jeg er færdig med mine kalorier. Yeah. Hvad så, boys? Det er nok den klammeste nok, jeg nogensinde har ædt. Hvad hedder det? Det er den der ting, jeg har kompletet. Så vi fører lidt sursesauce på. Så hvor meget er du på i alt? Og så? Det er kajsauce. Nice. Vil det være dumt at ende som du? Nu vil jeg gå ned til Søren og se, hvad fanden han laver. Let's go. Så nu er det klokken 5:30 om morgenen. Klokken 5:30 om morgenen, så. Vi tager hjem om lidt. Det er sgu da ikke 5:30. Ja. Så ja, den der prank, jeg lige sagde, jeg ville lave på Søren, den bliver lige udskudt lige en halv time. Jeg går lige hen og sover lidt, og så kommer jeg tilbage. I hvert fald. Wow, jeg er fucking smadret lige nu. Men kan I se det? Jeg har en dyne med her, som jeg vil tage med ind til Søren, og så vil jeg ligge mig ved siden af ham. Og håber han ikke vågner. Og så sådan ligger prik til ham, og sådan på hans mave, for eksempel hvis jeg ligger bag ham, så ligger prik sådan, ja, foran ham. Så han tror, at det er nede foran ham, og så når han vågner, så ved han ikke, jeg er der, og så bliver han fucking forvirret. Det er min plan, jeg ved ikke, hvordan det går. Let's go. Oh. Han sover, det er perfekt. Det lykkedes, eller det ved jeg sgu ikke lige, om det gjorde. I hvert fald dig. Jeg lå dernede i godt og vel 7 minutter, og det var jo